Ja, god aften og velkommen til dig, Gård Møllehave. Tak fordi du Tak, vil komme. tak. I dag der skal vi snakke om den journalistiske fødekæde og hvilke konsekvenser det har haft for medialiseringen den dag i dag. Og hvad har du så at fortælle til os, Gård? Ja, altså, mange tak. Altså, jeg er kommet her i dag for at snakke om konsekvenserne ved ændrede nyhedsvaner blandt andet. Altså, det var spændende, interessant, fascinerende emne. Altså, her hos det kære danske folk, hvilke nyhedsvaner, der er blevet ændret. Altså, vi forbinder jo som regel ordet vane, altså vane, som en negativ gentagende handling. Så som for eksempel ryger. Altså, danskerne er desværre blevet store ryger. Altså, i den grad. Så rent metaforisk set selvfølgelig, ikke? Altså, spændende, interessant, fascinerende, ikke? Så jeg prøver at afbryde det her, Gård, så har vi et billede her, hvor der er nogen, der simpelthen mener, at medierne er blevet til den fjerde statsmagt. Hvad har du at sige om det? Den fjerde statsmagt. Altså, det er jo et vældig interessant, spændende emne, som du kommer med her, ikke? Altså medierne har en central rolle for moderne politiske systemer. Altså, de har en reel og det må de undskylde, der var simpelthen en flue, altså det minder mig om Storm P, og det skal vi komme ind på nu, det er rigtigt, jeg var inde på medierne, altså de spiller en central rolle for moderne politiske systemer, selvfølgelig ikke, altså de har reelt, altså det udgør en politisk institution på linje med den lovgivende, den udøvende og den dømmende magt, altså det som vi har lært i folkeskolen, siger der. Altså der er tale om en fjerde statsmagt her, altså mediernes påvirkning. Altså rent metaforisk set, så hører vi jo ofte, at medierne, de agerer som en vagthund. Altså hunden, der vogter over fårene. Altså folket, det er fårene. Hunden sørger for, at de andre statsmagter ikke lader sig korrumpere. Altså at de ikke går ind i en masse handler, som de ikke burde. Altså det sørger vagthunden for, at det ikke lader sig gøre. Altså vi kan jo kalde de andre statsmagter for sultne ulve, fordi de altid prøver at snyde folket, altså til deres egen fordel, forskellige velhavende mennesker eller interesseorganisationer. Altså, det er jo spændende, det er jo vældig spændende emne det her. Problemet ligger beklageligvis i, at vores vagthund har råbt, ulven kommer i alt for mange år, og folket demonstrerer desværre ikke så meget længere som mod politikerne, som de gjorde før i tiden. Altså de har lagt al deres tillid til den her vagthund. Dette kan være grunden til, at medierne har fået et andet kælenavn, altså nemlig en jagthund. Og nogle vil sige, at det er et problem, men jeg vil sige, at det er en ganske naturlig reaktion. Altså, så får den ikke lader sig flygte fra ulvene. Altså, den har taget alt ansvaret på sig nu, og den bliver nødt til at reagere. Ja, Gorm, jeg bliver nødt til at afbryde dig, da jeg føler, at vi kommer en lille smule ud på et tidsspor. Ja, selvfølgelig. Vi kunne egentlig godt tænke os at se nogle af de grafer, du har med til os i dag. Så hvis vi lige kan få skiftet slide op. Ja, Kenneth, de skifter. Okay, godt, tak, mange tak. Ja, altså, vi kan jo se, at allerede fra 1960'erne, altså der kan man se medialiseringens påvirkning. Det er jo det langsomt begynder at træde ind i befolkningen, ikke? Altså som der vises på grafen her, altså så er der de daglige avislæsere er beklageligvis faldende. Altså sådan en Storm P, altså en mand som Storm P, han vil være vældig ked, altså hans levevis, det var jo at skrive sine fluer til Politikken og andre gode aviser. Jeg kommer ind på sidespor igen. Ja, altså omkring halvdelen af de mennesker, der læste avis på daglig basis, læser i dag avis, som lever i et samfund, hvor folk ikke har tid til at sætte sig og læse i aviser, og derfor er det hurtigere at finde sine nyheder på nettet end i aviser. Altså, der er den her stressfaktor over det. Altså, jeg bryder mig desværre ikke om det, må jeg nok sige. Men danskerne, de lever i dag i vores liv i sådan et medialiseret samfund, hvor også Nyhedsuniversitetet byder på nye muligheder for, hvordan vi kan følge med i, hvad der sker i samfundet omkring os, stort og småt, ikke? Altså, fordi vi kan jo komme ind på mobilen og tv'et og diverse andre. For at tage fat om begrebet de journalistiske fødekæde, så kan man godt sige, at det er vendt på hovedet i forhold til, hvordan det så ud for 50 år siden, som jeg også sagde. Altså det skyldes, at elektronik i høj grad får mere og mere opmærksomhed
i stedet for dagbladene med den gode gammeldags journalistik, ikke? Altså. Men nyhederne på traditionelle og digitale platforme, altså som det bliver formuleret ofte, altså fungerer som ressourcer, der nærmest er umuligt at leve ude i det. Altså det gør det muligt for os at tilegne viden både for det almindelige samvær med andre mennesker i hverdagen, og vi kan fungere som oplyste borgere og tage del i den demokratiske proces. Altså det er jo sindssygt vigtigt for den hver enkelt at kunne gøre det. Men det kræver jo også, at der bliver skrevet artikler med indhold, og det hele ikke bare ender ud i sådan nogle kliks, altså likes. Altså det er forfærdelig tilgang, som mange unge mennesker har fået i dag. Altså, det kan jo meget vel betyde, at disse dagblade har en udløbsdato, altså som grafen også viser. Altså, men jeg tror ikke, at vi kan vidne det til en form for nyhedsmediernes dommedag, ikke? Men til journalister og nyhedsvirksomheder er i færd med at tilpasse sig til en ny virkelighed. Ja, altså du skulle til at sige noget til mig, kunne jeg høre på det hele. Gorm, kan du komme med en afsluttende kommentar på det hele? Sådan en opsummering? Altså, jeg vil meget gerne komme med en afsluttende kommentar, altså noget, som jeg rigtig gerne vil være med. Det er altså, fordi man kan jo mildest talt sige, at avisernes priser er i kriser, ikke? Altså, der bliver beklageligvis købt færre og færre aviser. Og der kommer jeg uundgåeligt til at tænke over den gamle, lidt og robuste talemåde, altså pis og papir, ikke? Altså spændende og sådan fascinerende, ikke? Altså et udtryk, som refererer til noget negativt, altså eller noget nedadgående. Altså, og først når man kender til danskernes skrækkelige nyhedsvaner, så forstår man, hvorfor ord papir er med i udtrykket, ikke? Altså, det er jo sjovt i sig selv, ikke? Ja, men Gorm, vi har desværre ikke mere tid. Jeg vil bare sige tak, fordi du kommer så selvfølgelig. Jo, tak for i aften til jer. Jo, mange tak. Ja.